Vi vil gerne bevise den fuldstændige løsning til den logistiske differentialligning, skrevet på en af formerne, hvor a, b og m er positive faste tal. Vi tager udgangspunkt i differentialligningen, skrevet på formen således y-mærke i lige med b gange y minus a gange y i anden. Og for at finde den fuldstændige løsning, skal vi løse differentialligningen. Først dividerer vi med y i anden på samtlige led, som set her. Derefter forkorter vi vores ligning. Her går y i anden ud med y i anden. Her går y ud med det ene y, og her skal der intet. Således så vores ligning kommer til at se således ud. Y mærket divideret med y i anden lige med b divideret med y minus a. Her udnytter vi en brøkregel, hvor vi kan sætte y divideret med 1 divideret med y gange b er det samme som b divideret med y. Det kan vi, da når vi ganger en brøk med et helt tal, skal vi gange det hele tal med tælleren. Der vil det give det samme, om man siger b divideret med y eller 1 divideret med y gange b. Og vi har gjort det samme på den anden side af lighedstegnet. Herefter udnytter vi en potensregel, hvor vi går fra, for eksempel på den ene side af lighedstegnet går vi fra 1 divideret med y i anden til y minus y opløftet minus anden. Og det er nøjagtigt det samme. Herefter ganger vi med minus 1 på alle led. For her bliver det led minus. Her bliver det led, der før var positivt, bliver negativt. Og her vores a, der var negativt før, bliver nu positivt. Herefter, da y er lige med en funktion, kan vi kalde den for f af x. For lettere at se, at det er en sammensat funktion. Og nu hvor vi ved, at det er en sammensat funktion, kan vi ud fra sætningen om differentiering af sammensatte funktioner udlede at, her, hvis vi går her, se her, vi kan se her, at y opløftet minus første mærket er det samme som det her. Minus 1 gange f af x opløftet minus anden gange f af x mærket. Det samme som vi har stående, hvis vi går herned, det samme som vi har stående her. Herved kan vi konkludere, at y opløftet minus første mærket er det samme. Derved kan vi sætte y opløftet minus første mærket ind i vores ligning. Herefter foretager vi en substitution, hvor vi sætter z ind i stedet for y opløftet minus første, for at give det et klart billede. Herved står der z mærket lige med a minus b gange z. Vi vil gerne så udnytte sætning 2, hvor vi kalder konstanten for c. Nu står der z i lige med c1 gange i opløftet minus b gange x plus a divideret med b. Og her der er a og b så byttet om i forhold til den oprindelige ligning. Herefter så substituerer vi tilbage, så nu står, hvor vi her har z i lige med y opløftet minus første, der så også er lige med 1 divideret med y. Så det sætter vi ind i vores ligning. Så der står der 1 divideret med y lige med c1 gange e opløftet minus b gange x plus a b. Og igen udnytter vi en brøkregel, hvor vi sætter det vi har her, hvor vi dividerer med en på begge sider af lighedstegnet. Så det der stod på højre side af lighedstegnet nu kommer til at stå som nævneren. Så forlænger vi
på højre side af lighedstegnet med b gange a, både i tæller og i nævner. Således at det kommer til at sige sådan, y lige med 1 gange b divideret med a, divideret med b, divideret med a, gange c1 gange e, opløftet i minus b gange x, plus a divideret med b, gange b divideret med a. Herefter reducerer vi. Bum. Og så kalder vi b divideret med a gange c1 for c hernede, for at gøre det mere overskueligt, og således kommer vores sætning til at se således ud. Y lige med b divideret med a gange c gange e, opløftet i minus b gange x, plus 1. Og vi har herved bevist den fuldstændige løsning for den logistiske differentialligning.